Skraldespandens volumen, som funktion af en variabel r, kan beskrives ved følgende forskrift, hvor r ikke kan indtage negative værdier. Vi skal her gøre rede for, at r skal være netop 2, for at skraldespandens volumen er maksimeret. Vi ved, at vi finder en funktions optimum ved at differentiere funktionen og herefter finde den variabel, der får den afledede funktion til at give 0. Derfor starter vi med at differentiere funktionen med hensyn til r, og vi anvender brøkreglen. Vi fjerner først parentesen, omskriver andet led i tælleren, reducerer i tælleren og faktoriserer. Vi får oplyst, at r ikke kan være negativ. Størrelsen her bestemmer alene brøkens fortegn, med andre ord, om brøken bliver negativ eller positiv. Det gør den, fordi de to andre parenteser altid vil være positive. Faktisk gælder der, at hvis r er lig med 2 eller mindre, der vil den afledede være større end eller lig med 0. Hvis på den anden side r er lig eller større end 2, der vil den afledede være mindre end eller lig med 0. Derfor må 2 være løsningen. Tegner vi grafen ind i et koordinatsystem, vil der med andre ord eksistere en vendetangent ved r lig med 2.